Er publikum også der? Ja. Må du ikke... Kan du se noget, Lisa? Nej. Damer og herrer, højt æret publikum. Velkommen til det fantastiske Cirkus Mikkelsen! Vi skal lige starte. Ja. Og Kamma, de er så farlige, vi tør ikke at vise dem til publikum. Men er det rigtigt? Kan vi stole på, at det er ægte glasskår? Ja. Ja. Det er lige stående. Nej, hun går ikke op på dem. Jo. Nej. Nej, det går altså. Glasskår. Nej. Jo, det går altså. Roligt op med den ene fod. Op med den anden. Så armen ind til siden. Og du ekstra. Så er der også mere mad til os andre. Så skal vi lige have... Skal jeg stå i glasskår? Nej. Det bliver meget. Shhh, vi skal lige have helt ro. Hold da op, det er altså for farligt. Det er lidt farligt, det der med de der vilde glasskår. Nej, du må gerne bukke, så får du en kæmpe slagsalve igen. Så skulle vi have stille i glasskår. Nej, flere der tør det der. Ej. Ja. Men det her, det tør Lukas altså også, hvis han slår for sin mor. Ej, det For han var jo altså noget mere, han noget større fødder. Så gå ud i køkkenet, piger. Der var noget med, at du skulle ud og vende nogle chips. Det er farligt, at jeg ikke har blod på plads. Det er derfor, han falder ned i stolen. Oliver, du også kan. Vil du prøve? Nej, det er ikke godt. Du må se. Nej, men du prøvede før, du var så sej. Så klapper vi Nej, det var flot, du kunne før, Oliver. Det var rigtig flot. Jeg gjorde det heller ikke. Der var rigtig mange, der turde prøve glasskårene, men der var kun en enkelt, der turde det her. Nej, hvad skal der ske? Nej, er det også noget farligt? Og det her, det er de mest pinefulde stikkende tegnestifter. Nej, det er tegnestifter? Nej. Lukas, for det. Hvad siger du? Nej. Og du kigger på maven. Nej, og det er næsten opslagstavle. Stikker det, Lukas? Jo. Stikker det? Ja. I lige hånd mere. Det er da noget mærkeligt noget, de har i den her børnehave. Stikker de? Men det er altså ikke den eneste seje søn, jeg har. Vi skal lige se musklerne på den anden søn. Og mens du står og puster musklerne op, så skal jeg lige se, hvad Stefan har muskler. Ja, prøv at tage fat her, Stefan. Nu viser den lige her. Sådan, værsgo. Norden. Og så tæller I lige til 3 sammen med Norden. Kom. 1,
2, 3, nu! Bare rusket rundt. Nå, Oscar, du har jo 2 piger, du skal putte ind i kassen. Kom så, Oscar. Ja. Det bliver farligt. Du skal lige åbne. Ja. Du kan åbne den, Silla, så putter Oscar ind og lukker lågen. Nej, ja, så er den ind i kassen. Sådan der. Har du prøvet det før, Oscar? Ja, jeg siger, hvor jeg var helt tryg der, og så jeg kravlede ind i den kasse. Jeg får mig sikker på, at der ikke sker noget. Ja. Det var godt. Så har du 2 af spydene. Men nu kan de jo ikke komme ud, nu er de derinde. Ja, Nej, nej. Ej. Jeg håber, du ved, hvad du laver, Oscar. For delen der, det er da farligt, det der. Nej. De får bare rulle i. Cool. Nej, og en mere. Nu er det, jeg bliver lidt nervøs. Er I derinde stadigvæk? Du kan komme ned til at være helt stille. Og så skal vi lige have ham der med musklerne op og hjælpe. Med at dreje den rundt. Er I klar? 2 muskeldrejning nu. Kom så. Det er for uhyggeligt, det her for mig. Så kommer jeg altså. Jeg tror ikke, de lever mere, de piger, der var derinde. Jeg tror ikke, det er Det var det. Det var ærgerligt. De var søde som små, og nu er de her ikke mere. Og Dennis til at lukke øjnene. Luk lige øjnene. Ja. Og så må vi se, hvad der er tilbage af Karma og Silla. Ja. Må man lege med det her? Ja. Det er altså en mærkelig børnehave. Der er bare et dårligt lille hus. Ja. Hvad er det lille hus? Det er altså sådan lidt mørkt. Så starter vi med Karma. Øj, det var farligt det der. Nu kom den. Ja. Jeg er lige så spændt som dig. Ja, det er jeg altså. Så er vi nødt til at publikum til at være helt stille. Ja. Fætter Malte til. Ja. Det var jo at kaste ildpulver, så du må slutte forestillingen, Malte. Må jeg bare se ud af en gang? Det var ordentligt. Det var lækkert. Ej, hvor er det bare en cykelspørg, vi har her. Det var dog vildt. Ja, det er stærkeste udstyr. Så vi kan hinanden hånd alle sammen og stå her. Det var en god forestilling.
Hvor er I dygtige børn? Ja, vi er. Det er helt vildt, hvis du så ikke kunne sådan noget. Nej. Du er i hvert fald lavet for slappe. Ja, Palle, det hedder Mikkelsen, og så hedder du også noget andet. Ja, men jeg ved godt, der er mange forskellige efternavne. Hvad hedder du, Oscar? Til efternavn? Ja. Sølby, ikke? Ja, det sidste navn er Sølby. Ja. Mikkelsen Sølby!